Hej alle sammen, i dag der skal jeg til stævne på Star i dag, så det kan I lige komme med til at se. Sådan en lille stævnedag i dag. Jeg starter med at gå ned og hente hende. Og så tager jeg lidt creme på hende, og det, ja, hun er så sød med creme. Jeg købte den her nye creme fra Horse, og den er virkelig sød på hende, så ja. Så vi skal gå hen på pladsen. Og jeg tror, hun bliver ikke vasket i dag, fordi at, det gør vi altid bagefter et stævne. Men vi striler hende selvfølgelig, det gør man altid. Og jeg har også lige knuppet hende, fordi det gør der for alt det skidt af. Så jeg også lige op til hår. Sådan der klokken er omkring 6 om morgenen, og jeg sadler op altid derude. Sådan der. Så der sætter jeg mig ind i bilen. Jeg har nok lige filmet, da jeg fik hende ud, men vi er i hvert fald ankommet nu her. Vi har kørt i den sådan cirka 1,5 time. Og jeg har også mine ting med og alt det, så det er også ret fint. Men jeg starter med at få hovedtøj på. Der er nok nogen, der vil mene, at det er ret dumt, at man putter hovedtøj på først, men det er bare sådan, som jeg gør. Sådan der fik jeg lige taget sadelunderlag på. Nu skal jeg lige sadel. Og så lige nogle gamasjer på. Og nu tager jeg også de mine ting på. Stævnetrøje. Og så hjelm og handsker. Og så rider vi egentlig bare mod ridebanen. Okay, sådan der. Vi har skrevet det godt 15 minutter, tænker vi kan begynde at trave lidt. Så det traver jeg bare lidt. Nu skal lige noget nedsidning. Selvom det er ret svært i en springsadel, men det er en god øvning. Nu tager jeg noget galop. Lidt hurtigt galop. Hun blev lidt sur derfor, men nogle gange er hun bare lidt sådan stævner. Hun skal jo høre efter, hvad jeg siger. Så vi begynder bare at ride mod sådan banen, og så kan vi lige kende den lidt og sådan kigge lidt på den. Okay, det her det er banen. Vi skal lige gennemgå den lidt. Så er det Malou og Star ind på banen. I må gerne træde frem. Det gik rigtig godt, synes jeg, bortset fra, at hun lige væltede på spring. Det blev lidt bange for det der spring. Jeg ved ikke, hvad der lige skete, da jeg tror, at min afstand den var ikke særlig god. Men ellers så det er virkelig en rigtig fin runde. Nu skal vi bare op og se vores pladser af det. Vi fik en rigtig fin 8. plads i forhold til, at der var 36 med. Jeg er rigtig stolt af Star. Synes vi virkelig forbedret os i forhold til, at vi har ikke sådan taget sådan nogle sindssyge klasser, sådan nogle som jeg har gjort. Hun har aldrig løftet mig så højt, som jeg har gjort før, og når jeg måske sidder som en sæk kartofler på hende, altså, så springer hun bare alligevel, og hun er virkelig en dejlig hest her, synes jeg. Og jeg kunne mærke, at hun er så meget frisk i dag, og det kan jeg rigtig, rigtig godt lide, når hun er. For jeg synes bare, der giver det også noget specielt, jeg synes bare, det er dejligt. Tusind tak for, at I gad at se med i den her stævnevlog. Der skal nok komme flere stævnevlogs, så vi ses alle sammen. Husk at følge mig og like. Vi ses!